Ad. Ja. Jo. Jo. Hvad vil du gøre ved alt det der? Det ramte mig. Hvad får jeg for at klasse det i hovedet på dig? Ingenting. Jeg skal ikke gøre det. Hvad får jeg for at tage om det som op? Hvad får jeg for det? Du får jeg. Du lægger hånden. Ja. Skal jeg gøre det? Ja. Jeg tror, min mor ikke det om dig. Det er lort. Godt, man ikke